gjort det lige nu? Nej, det var en anden ting. Ja, ja. Okay. Ja. Ja. Der var en... nu går du skræmpe, så kom den. Jeg havde sådan en brugt, der var rigtigt. Jeg tog sjakken, så se, det var der rigtigt. Det var motorrådet, der kom der. Ja. Det er han, ja. Men jeg var også den vej ned. Jeg er ikke så langt nede, men han så også bare en mus. Og så den vej. Det passer meget godt. Og så er det et dos. Jo, jeg mener, det er det, der er blevet... Jeg har altså ikke selv set den, men jeg mener, det er det, de har... Der er i hvert fald ikke, kan jeg sige. Ja, ja. Jeg mener, der bliver to.